Goddag og velkommen til den her video. I dag der skal vi lave en 100 sub special. Eller rettere sagt, vi har lavet den. Vi valgte at lave en lille prank på vores kammerat Emil, som der også har en kanal, der hedder Fyrfyr. Da vi var i Lalandia her for noget tid siden. Hvor vi valgte at fylde hele hans rum med balloner. Jeg tror, vi fyldte omkring 800 balloner op eller sådan noget i den stil der. Og smed ind på hans værelse. Og så har vi taget hans oplader til hans mobil, fordi Emil han er rimelig mobilafhængig. Den havde vi låst inde i en lille boks. Og så havde vi taget nøglen og havde gemt det i en af ballongerne. Så han faktisk blev nødt til at poppe alle ballongerne, for det var ved, at han kunne komme igennem dem, altså, eller for at han kunne finde den. Og så havde vi faktisk også taget en ekstra nøgle, som der lignede den anden nøgle, og havde gemt ned i en af ballongerne, sådan, så hvis det var en inde i fanden eller sådan noget, så kunne det være, at det var den falske nøgle, så han ikke engang kunne komme ind. Så skal vi bare gå i gang med videoen. Yes, lige nu der er vi i Lalandia, i gang med at lave en prank på Emil, som en 100 sub special. Det vi har gjort, det er, at vi har gemt hans oplader og hans kærestes oplader i en boks herude, lige der. Som vi har låst for, eller så har vi gemt nøglen til boksen, den har vi gemt ned i en af ballongerne herinde. Vi har lige hørt fra Emils kæreste, at de er på vej, og de er her om cirka 10 minutter tid. Fuck, vi kommer nu. Okay. Vi er altså lige i gang med at fylde. Så er jeg i gang. Vi kan ikke få dig til at tage den her på. Nej. Fisk, kan du lige? Nej, jeg skal den lige fucking komme hjem på en lille æst. Jeg er lige klar. Kan du den lige? Ja, det er jeg også. Nej. Come on. Hvad fuck skal jeg alligevel gøre? Fuck er det? Hvad foregår der her? Surprise! Yo! Prank, baby! Hvor mange balloner har I lige købt? Hvorfor har I købt? Der er cirka 800 balloner. Hey, that's pretty good. Vi har gemt din oplader, hvad I hedder den nede i boksen. Vi har låst den, og så nøglen den, hvad I hedder den, har vi lagt ind i en af ballonerne. Okay. Der er også grillspotitøller til dem. Hvor langt har I brugt på det der? Pretty much alle dagene, når der er Emilie ikke har været i nærheden af os. Der har vi bare fyldt vores værelse op med dem. Hvor fanden tror du, hvor vi sov herude i nat? Vi kunne ikke være på vores værelse mere. Nå. Ja, vi har, jeg har lagt en her. Nå, skal jeg så poppe det lort? Du skal have den her på først. Nej, det er jo meget, man bare lige kan få ved at holde sådan der. Elsker det der med, at du ved ikke, nøglen den er der, når du gør det på det. Ej, vi skulle have sådan en der, ligesom de har nede i arkaden. Hvad er det en af de der kæmpe der, men det var også det, vi snakkede om. Ej, det er der. Okay. Oh, shit, mand. Hvad er det, okay, der var ikke nogen, der poppede det der. Nope. Stefan, I går helt på en sten for meget op ad dem der, og vi sad bare og hørte musik. Nå, der var så heller ikke noget, der ville poppe der. Altså, jeg gør ikke det her rent. Hvad fanden kan man lige gøre herinde, så når man lige popper rigtig mange? Au, min fod! Jeg siger, au, min ryg! Når man går og træder, ved du? Ja, det var den stil der. Emil, kom op. Multikill! Hvad er det? Wow, shit, du kunne have været godt. Au! Åh, din fod! 2 hours later. Ja, jeg ved det godt. Hamlo! Hvad er det der? Hvad? Der var sgu da lige en lille skygge der, jeg kunne se. Er du sikker på at lave hul på den? Nå, så kan vi bare lade resten ikke. Er du sikker på, at det er den rigtige, for vi har også gemt falske nøgler? Jeg kan ikke komme ud. Gør det. Tak, kæm døren op imod væggen. Springer der en masse. Jeg kan ikke blive her.
Jeg ved ikke, om fuck det, jeg skal gøre her. Men det er så nok ikke det. Jeg vil sige, jeg kan bare lade være med poppen, når jeg hører, du med på det hele. Så er det en prank for begge to, jo. Ja, jeg er derhjemme også. Fuck, jeg er vild. Lad mig være med. Nej! Nej, Stefan! Fy! Slet det! Det her GoPro ikke, det forhindrer mig i at komme under. Nej! Jeg kan altså ikke komme under med GoPro på. Så må jeg lige... Så må du tilbage. Der er kun to, der er bare tilbage. Ja, fuck skidt du for den her. Du står helt hårdt. Hvad fanden er noget i her? Er noget i det? Ja. Jeg ved ikke, hvor fuck hullet er. Er det hullet? Fuck, hallo? Har du fundet den? Det ved jeg ikke. Ja, der var en der. Ja, en. Det var du også lige før. Nu lader jeg lige med lære hunden, så kan jeg jo poppe resten, ikke? Lasse, kan du ikke tage min ben? Nej. Er der nogen, der lige kan tage min ben og hive mig ud? Du er tung til det. Bare rolig, vi fylder. Nå. Jeg kan ikke rigtig komme ud. Lasse, du hiver lige min ben, ikke? Nej. Nå. Så. Ja, hvad har man jo venner til, ikke? Ah, for helvede. Puh, ja. Du er helt rød i hovedet. Nej, er det? Det var altså den rigtige kæs. That's the question. Yay! Det er min. Yes, det var så alt for den her video. Hvis du ikke kunne lide den, så må jeg rigtig gerne smide et like. Hvis du har lyst til at se mere til mig og Lasse. Lasse, han er ikke lige i dag. Men hvis I har lyst til at se mere til mig og Lasse, så gå ned og tryk abonner på kanalen. Det vil vi sætte rigtig stor pris på. Jeg tror, vi er på 107 eller sådan noget lige nu. Jamen, vi ses i næste video.